I dag så har jeg en ny byggevideo til jer, og inden vi helt hopper i gang, så vil jeg huske husk at sige i markedet, at ind følge mig ind på sociale medier. Det er stået her på skærmen, og husk også at abonnere på kanalen, hvis du ikke gør det nu, og tryk lige på klokken ved siden af, fordi så får du altså en notifikation for hver gang, jeg uploader en ny video. Jeg uploader en ny video hver mandag, onsdag og lørdag, og så også hver søndag, men det er faktisk i dag, eller i morgen, altså sidste gang, hvor jeg uploader hver søndag, og det er fordi, det ikke længere er advendt, og øh, på mandag er det allerede jul, og jeg glæder mig super meget. Eller, jeg holder ikke selv jul, men det ved jeg godt, der er mange af jer, der gør. Så jeg glæder mig egentlig bare sådan til at høre jeres glæde, kan man vel kalde det. Øhm, så ja. Men i hvert fald, husk også at så join min Discord server, hvis du ikke har gjort det endnu. Det vil betyde utrolig meget for mig, hvis du gad at join den Discord server. Vi snakker i hvert fald rigtig meget derinde, og det vil i hvert fald støtte mig super meget, hvis det var, at der var flere, der kom ind og ja, snakkede lidt med os. Men det, jeg bygger i dag, det er den her apartment, altså lejlighed. Øhm, og det er sådan den her lejlighed, som Penny Pizarre's, hun bor i. Men jeg valgte faktisk, i stedet for, at det var Penny, der skulle bo der, så jeg kan faktisk ikke huske, hvad for en simmer det var, jeg lavede. Jeg kan lige prøve at kigge på min telefon. Men der var altså en simmer, jeg havde lavet på et tidspunkt. Jeg tror faktisk, det var til min off eller sådan noget. Men jeg havde lavet en simmer. Og så tænkte jeg, ved hvad, jeg har virkelig bare brug for en lejlighed. Der er sådan, berømt rigtig lejlighed, for jeg havde sådan gået ud fra, at okay, det var en berømt person, der boede her. <coughs> og jeg startede faktisk, altså <coughs> før jeg sådan byggede det her, så havde jeg faktisk en andet, en andet lejlighed, som var søst så en til det her. Og det er også derfor, at det sådan ikke tog mig så lang tid at bygge det her. Jeg tror kun det tog 15 minutter eller sådan noget. Øhm, altså uden spise selvfølgelig. Øh, men det tog 15 minutter, omkring 15 minutter. Og det er fordi, at jeg havde bygget det før, og jeg havde også lavet en engelsk voiceover til min engelske ikke. og alt var så godt, altså super godt, men så var det selvfølgelig, at min dumme, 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 dumme computer vælger at slette alt det jeg har lavet, altså den havde slettet selve, øh, hvad hedder det, videofilen, den havde slettet audiofilen til hvad jeg havde sagt i min, øh, hvad hedder det video, så yes, og hvis jeg kigger ind på min, på mit galeri, så kan jeg altså se, at der er noget der hedder Starter Apartment, og det er altså den her starter apartment, øh, som det er, at jeg har prøvet at genskabe. Og jeg drikker lige lidt te, og den er faktisk rigtig kold, det er fordi jeg har lige siddet og optaget fire videoer øh, lige efter hinanden. Så det er derfor, at min hals måske er lidt, lidt tør. Det er heller ikke så godt, at jeg faktisk har optaget så meget. Og det er fordi, at jeg har haft halsbesættelse her sidste uge, øh, hvilket jo ikke er særlig godt. Ja, okay. <tryk> Yes, det var sådan lidt det, jeg vil sige. jeg tænker lige, at vi snakker lidt mere om selve lejligheden. Og altså, når man kommer, altså det er sådan et værelseslejlighed, hvor der er en stue, et værelse, toilet og køkken. Og stuen og køkkenet og værelset, det er i en. For jeg tænker sådan, at øhm, jeg skal også snart til at flytte hjem fra. Så jeg går i, altså sådan fra nu af, så kommer jeg i hvert fald til at bygge en masse lejligheder ind i Sims, hvor jeg sådan kan for mig selv til at se, hvad for en lejlighed, jeg egentlig gerne vil have, og jeg tror lidt, at jeg søger efter sådan en etværelseslejlighed, sådan hvor der er stue og værelse i et, og så et køkken i et andet rum, og så sådan et toilet. eller så søger jeg sådan en lejlighed, hvor der er, hvad hedder det, to værelser, altså sådan en stue og et værelse. Jeg tror lidt, det er det, jeg vil søge efter. Jeg ved det faktisk ikke, det er lidt svært at finde ud af, men jeg vil rigtig gerne bo nede i byen, der hvor jeg bor. Jeg bor i Esbjerg, og jeg vil rigtig gerne bo nede i byen der. Hvis I ved, hvor brun er, så er det sådan, jeg fandt en lejlighed, som var lige, altså sådan, hvor man boede lige øh, foran brun. Altså sådan, man kunne søge se sådan, det kafeterie, der var der. Altså den her café, Café Vivaldi, tror jeg, den hedder faktisk. Øh, så man bor faktisk lige foran Café Vivaldi. Og det kunne være så fedt at bo der. Ja, yeah. ja. det kunne være så fedt. Men jeg skal i hvert fald snart til at flytte, og jeg skal lige... Det er fordi, jeg heller ikke er kommet ind på min uddannelse. Så jeg skal arbejde indtil jeg lige har råd til at kunne flytte, og så når jeg har råd, og faktisk, jeg har faktisk rigtig meget lyst til at flytte nu, men jeg skal først have råd til det. Øh, og så når jeg har råd, så er det bare at sige bye bye til den her lejlighed. Det er ikke en lejlighed, men det er et værelse. Øh, men sige bye bye til den her, det her værelse, og så er det egentlig bare, at jeg skal bo helt alene, og jeg glæder mig super meget til det. For jeg skal optage sims jeg kan gøre, hvad jeg ved, jeg kan gøre, hvad jeg vil med mine videoer, jeg kan sådan optage, når jeg vil, Øhm, uden at jeg sådan skal vente på, om min familie sover, eller om de er gået et sted hen. Så jeg kan optage. Fordi de larmer nogle gange. Nå. Men jeg tror at teknisk set, det var det, jeg vil sige i den her lille voiceover til den her speedbuild. I kan selvfølgelig finde det her, øh, den her lejlighed inde på galleriet under mit hashtag har simming, eller inde på mit galleri, som også har simming. Så I er fri til at downloade det her hus. Jeg vil blive super glad for, hvis I gad, gad, gå ind og downloade det. Så Ja, jeg tror ikke, der er så meget andet at sige, end jeg håber, at I vi ses i min næste speed build, eller i min næste byggevideo, i min næste video i hvert fald, bare Alyssens liv, eller blive berømt, eller den her speed build. eller så ses vi også i morgen til en ny advents video -kalender, eller hvad man kalder det. Så ja, jeg tror i hvert fald ikke, der er andet at sige, end jeg håber, at I får en rigtig god dag, og øh, så ses vi altså bare i morgen. Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen, og trykke på klokken ved siden af. Husk at følge mig ind på sociale medier, join min Discord server, hvis du ikke gør det endnu. Og ja, øhm, yeah, jeg siger også meget ømme, det skal jeg lige stoppe med. Men jeg tænker i hvert fald, at det var det for den her video. Og hvis du har en masse idéer til, hvad for nogle andre byggevideoer, jeg kan lave på min kanal, så er du altså mere end velkommen til at komme med idéerne. Så ja, yeah, jeg tror i hvert fald, det var det, jeg vil sige. Og så ses vi, jeg tror faktisk lige, at jeg lige venter til... Øh, til vi er færdige med at bygge det. Ja, der er vi lige om lidt. Så tænker jeg, at det er det jeg vil sige, og så ses jeg så bare i min næste video. I må have det rigtig godt. Hej hej!